أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على Rasulillah, amma ba'd. Profeten sallallahu alaihi wasallam har nævnt, at det er obligatorisk for enhver muslim at opsøge ilm, det vil sige viden i islam. Om du er en mand eller en kvinde, ung eller ældre, så længe du ytrer shahada, er det en forpligtelse for dig som muslim at stræbe efter viden. Fordi viden er, hvad der får os væk fra jahiliyah. Det får os væk fra at være udviden, at være en jahil. En jahil om hvad? En jahil om Allah, profeten og islam. Det første, der blev åbenbart til profeten i Mekka af englen Jibril alaihi salam, var Iqra. Læs, reciter. Yderligere den første sura, der blev nedsendt og åbenbart, var sura al-Alaq, som altså er kapitel 96. En af de første verser i denne sura, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, Iqra wa rabbuka al-akram, alladhi ya'lama bil qalam, alama al-insana ma lam ya'lam. Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner i den her sura, en af de første ayats, som er nævnt i den her sura, er, læs i din herres navn, Iqra, som skabte. Han, som skabte mennesket, er en blodklump. Iqra, læs, din herre er den mest gavmild, som lærte ved pennen, lærte mennesket det, som det ikke vidste. Så Allah subhanahu wa ta'ala har befalet os at læse. Og hvad vi kan forstå fra disse verser er, at Allah subhanahu wa ta'ala alene er den, der besidder viden. At kun Allah alene er den, der lærer mennesket om viden. Dog den viden, vi besidder, kan ikke sammenlignes med Allahs viden. En af Allah subhanahu wa ta'alas navne er nemlig Al-Alim, den alviden, Al-Hakim, den alvis. Så kun Allah subhanahu wa ta'ala er den alviden, og kun Allah subhanahu wa ta'ala er den alvis. Yderligere Allah subhanahu wa ta'ala siger surah Al-Asr, og læg meget mærke til, hvad Allah siger i denne surah. Allah subhanahu wa ta'ala siger, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Wal-Asr, innal insana lafi khusur, illa alladhina amanu wa aminu salihati, wa tawassaw bil haqqi, wa tawassaw bis sabr. Så Allah subhanahu wa ta'ala siger, at ved tiden, sandelig mennesket er fortabt. Undtagen dem, som tror, udfører gode gerninger, opfordrer hinanden til sandheden, og opfordrer hinanden til tålmodighed. Så der er blevet befalet os 4 ting i denne sura, som er obligatorisk for os at følge. Og det er, nummer 1, viden, ilm. Nummer 2, handlinger. Nummer 3, da'wa. Og nummer 4, sabr. 4 ting, vi kan lære ud fra den her sura. Lad os se det i små skridt, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala siger, Wal-Asr, ved tiden. Innal insana lafi khusur, sandelig mennesket er fortabt. Illa alladhina amanu, undtagen dem, som tror, det vil sige dem, der har viden om Allah, profeten og islam. Wa amilu salihati, og gør gode gerninger, det vil sige dem, der implementerer eller handler på viden. Wa tawassaw bil haqqi, og opfordrer hinanden til sandheden, det vil sige dem, der giver da'wa, dem, der inviterer folk til islam og kalder folk til islam. Wa tawassaw bis sabr, og opfordrer hinanden til tålmodighed. Det vil sige tålmodighed i det, man opsøger viden, tålmodighed i det, man implementerer viden, tålmodighed i det, man kalder folk til viden, og generelt tålmodighed ved at følge Allah subhanahu wa ta'alas vej. Så dette er 4 ting, som er obligatorisk for os muslimer at følge. Og nummer 1 er ilm, viden, som Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, illa alladhina amanu, undtagen dem, som tror. Og tro er baseret på ilm, tro er baseret på viden. Hvordan kan vi tro, hvis det ikke er baseret på viden? Så ilm, eller viden, er meget vigtigt for os at stræbe efter. Fordi det er kun igennem viden, at vi kan styrke vores forhold til Allah subhanahu wa ta'ala, og have bekendtskab til vores islam, og kunne implementere vores handlinger korrekt. Fordi en muslim uden viden, er som et blad, der falder fra et træ. Et blad er meget let, den vejer intet. Hvor end vinden blæser hen, det blad følger med det. Så for eksempel, hvis vinden blæser mod højre, flyver bladet mod højre. Blæser vind mod venstre, flyver bladet mod venstre. Med andre ord, bladet følger, hvor end vinden blæser, og dette er en muslim uden viden, subhanallah. Hvorfor? Fordi muslimen er en jahil, og tror på hvad som helst og følger hvad som helst. Så i forbindelse med det,
har jeg en række bøger, som jeg vil anbefale at starte ud med at læse, når det kommer til at opsøge ilm. Og inshallah wa ta'ala vil I kunne bygge en stærk fundament, usul, i jeres tawhid og aqidah. Så de første bøger, jeg kommer til at nævne, er skrevet af Imam Ibn Abdul Wahhab, rahimahullah wa ta'ala. Den første bog er Usul al-Thalatha. Usul al-Thalatha. De 3 fundamentale principper. Efter så læs Usul al-Sitta, som er de 6 fundamentale principper. Nummer 3, så læs Al-Qawaid al-Arba. Det vil sige de 4 regler ved angå shirk. Det er et meget lille værk af Abdul Wahhab, rahimahullah wa ta'ala. Efter så læs Kashf al-Shubuhat. Efter så læs Nawaqid al-Islam. Det vil sige de 10 ting, der ophæver ens islam. Det næste er nummer 7, Aqid al-Wasatiyya af Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, rahimahullah wa ta'ala. Efter så læs Kitab al-Sharh Sunnah af Imam al-Barbahari, rahimahullah wa ta'ala. Og sidst og ikke mindst Lumad al-Ittiqad af Ibn Qudama. Men sidst og ikke mindst, når det kommer til opsøgviden, ilm, så har den rette niyya, altså rette intention. For alle vores handlinger er baseret på vores niyya. Så når du opsøger ilm, er det fordi din niyya er for at komme tættere på Allah, at tilfredsstille Allah subhanahu wa ta'ala. Alle muslimer kender den kendte hadith af profeten sallallahu alaihi wasallam, hvor profeten sallallahu alaihi wasallam siger, at alle handlinger er baseret på ens niyya, ens intentioner, inshallah. Så derfor er det vigtigt for os at reflektere over den hadith. Om det er viden, du søger, om det er handlinger, du implementerer, lige meget hvad det er, altid have din niyya på plads, din intention på plads. Og ved, hvem Allah har retledt, ingen kan vildlede, og hvem Allah har vildledt, ingen kan retledt. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.